Ullunnerni kammalaatikka aniqatigisarpak taval makeupini pinguarlu. Sinissam eqqarsarpun makeup assisting. Уатеқарпунг Наташа Кингулиага Якобсен састанини укиоқарпу. Скитсуфринерпунга исумақарлуни иққарсаати авинникут. Тусаасуусисиннаавутит, тусаасуусиннаавунга таккусуусисуурсиннааллангала. Скитсуфрини det er en hjernesygdom som kan påvirke store dele af hjernens funktion og har betydning for hvordan personen opfatter omverdenen og opfatter sig selv. Geo allartikkakkusiullam qamat marlupingasu ajungikkalaq kisia uannu tusaasakka sakkortutsippallaarta uannu ajungnarsallu. Skizofreni er en sygdom der påvirker eller kan påvirke personens oplevelser af omverdenen og oplevelser af sig selv. Og det kan vise sig i form af uvirkelige forestillinger om at blive forfulgt eller at kroppens funktion ændrer sig. Det kan også vise sig i form af hallucinationer, hvor man hører stemmer, som taler om en eller taler til en. Så nu kan du så også ret. Angne angel. Negativ ind i øjeblikket. Hvad så så vi så? Bor eller ret i min gilligt stående her. Hvad så ret der er der? Asien er jo på at rejse, ikke siger, der går ud til ret der. Nipini tusaasaqalerangama fokussairuttarpa qanisu ataasi isigiinna skizofreni behandles med de fleste har brug for medicin og derover er der behov for undervisning og viden og støtte. Nogle har brug for at få støtte i hverdagen for at kunne klare sig. Andre kan klare sig stort set uden hjælp, bare de følger den medicinske behandling. Endnu jeg godt til endnu den alene, så du i sikkerhedsbange, uanem mine damer du med sikkerhedsbange, der når binde rave, så der bange så også endnu den alene. Nalinginnartut isiginaqarusuppugut nalinginnarmik inuugatta Natasia immikkupineqarni ajorpaq meqqat nalinginnartullu pisarpaq